Halløj og velkommen til den her video. I dag skal vi klare de her challenges sammen med Noofy Boyen. Dem her. Og jeg har klaret en allerede, og det var fordi man skulle bruge den upgrade station. Og videoen i går, der brugte jeg dem, for det var sådan en challenge med dem, så dem fik jeg klaret. Men skal vi gennem alt det andet her. Ja, der er ikke så meget sagt. Giv op, tag introen inden vi var i gang den her gang. Jeg plejer til at gøre det efter. Nu gør jeg det altså inden. Ja. Men hvis I godt kan lide mine videoer, og godt kan lide, eller har lyst til at støtte mig, så kan I bruge min kode herinde i itemshoppen, og så må I også gerne like videoen, eventuelt, og subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Man lader os bare komme i gang. Der er en lama, simpelthen, derude. Men den lander jeg nok ikke på, for nu skal jeg nogle kister. Du er seriøst, det lame for dig. Jeg ser meget. Problemet er bare, at hvad? Jesus! I dag, der skulle vi rigtig bruge matchene. For de der, men jeg fandt ikke en eneste. Så spiller jeg et game med dig eller efter, og så finder jeg den første game. Det yes. Åh. Oh. Den er 8 of 3. Jeg rammer ham selv med dem. Jeg har også en af dem. Jeg eliminerer ham også. Og en fanden ramte den nade mig selv. Jeg var væk! Okay, oh, okay. Okay. Ja. Dang it! Der er to hold der, tror jeg. Cirka det, ja, det er jeg faktisk meget enig om. Det er også en anden, der gør. Nu er vi pickaxe. Bag dig. Tag ham ned. Du blev ramt én gang, jeg blev ramt 0. Og han slog et par gange. Ja. Han nåede lige at slå den 2-3 gange. Han fanden kommer her, der er okay. Bum. Oh. Ah! Tag din ven. Oh, nej. Han er ikke med at skjold. Vent ud der. Men ham der er stadig lever. Oh shit. Hvor fanden kaster han det fra? Jeg tror ikke det er ham. Jo, okay, det er et andet hold. Fik jeg ham der? Jeg er forvirret. Der er en med mig nu. Der er to med mig. Ja, jeg har ikke en match. Fuck. Oh shit. Oh fuck. Ish. I guess. Nice. Så skal vi ikke have flere kister. Der. Oh, der er en her. Jeg skal have at kille med den her. Han er mig. Lægger ham. Ja. Wow! Jeg så ikke engang ham der. Jeg tror, med det grå våben der, den fik jeg vel der. Jeg har måske en idé. Bare et gæt. Men det kunne godt være herinde. Synes jeg. Det er den også. Kæft, det er godt gættet. Han blev bare til månen her med. Nå, men så er det nede med ham. Ja, der ser jeg tænker. Og det var bare nede. Nede blev der sagt. Kan du komme ned derfra? Oh shit. Mit er det. Han er nok det forhold her med. Han død. Der var lige et våben med et guldvåben. Der han er jeg. Det her bor. Er han omkring dig eller hvad? Ja, ja. Han død. Du har guld af på gen. Det var du får det der guldkill også, så skal jeg. Hmm. Jeg mangler min sniper, eller bare et lille våben. Bare en sniper. Der er 6 minis der også. Oh, hvor blev jeg sniped fra? Og han sidder derovre. Ja, for gaden, min shotgun ikke kan skyde. Jeg tror kigge på, men den kan ikke skyde. Hvad? Jeg må holde sammen. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Jeg hopper ind i hans box. Og så. Nej, jeg ved. Gør den ikke skyde, det det. Vi havde bare kun styr på den ene. Ja, yeah, true. Det ham der løb med at snipe, så jeg troede faktisk, at det var den en af en, så jeg blev lidt forvirret dengang, der var. Ja, det tror jeg også. Ja. Common, hvad er det? Det er grønne våben. En god mening at lægge en værstation sådan et sted op, hvor det er højt. Vil det ikke? Jo, helt sikkert. Så det er sikkert. Jo. Hvad er den? Bag mig. Går han efter Riz? Jeg tror måske. Nej, det gør han ikke, for han stadig vil låse sin våben. Hvad er han? Åh, fuck. Ja, altså, jeg kunne ikke høre ham noget. Jeg har ingen idé, hvor fanden han kom fra. Og hvor han andet hen og alt muligt andet, men ikke og de. What the fuck? Ned og danse. Hvor du vil ned og danse? Du.
Hvad? Jeg lavede fist landing. Nå! Vi stiller lige op, så jeg kan snipe dig. Wow! Skyld. Tak. Du hakker ud simpelthen. Er du? Men hvor er henne? Du er... Det er skudt på. Åh, oh, han er cracked! Jeg fik en masse damage med grøn våben. Oh, nice. Nej, jeg ved ham den ene. Nokket en. Hans ven kommer over. Han er nede under mig. Du spiller bare sådan her. Okay, hylde det. Jeg tror, jeg er gucci med det grønne våben. Med grønne våben nu. Jeg er waited. Kom. Nu er jeg helt i tvivl. Kommen, er det grå eller grøn? Oh shit. Åh oh, ja, det er det nok. Åh, oh, helvede. Ja, det er det. Fordi det andet er rare. Ja. Yeah. Oh my god. Hvor fanden blev jeg skudt fra? Nu skal jeg have den her grå pump her. Derovre. En ramt 4-5. Jamen, jeg er downgraded til en grå pump. Ja, det var måske vel. Vi er venner, ikke? Og nu er det en svær challenge nu, Nufi. Nu skal vi markere et grønt, et blåt og et lille item. Parkers. Tænker bare, der var okay for dem. Jeg bliver så også. Ja, jeg bliver smækket nu her. Men du klarede vores challenge, Nufi. Ja. Så det er jo faktisk fint. Det gør ikke, jeg tager på den nye her. Kills, hvad en ego outpost? Outpost. Ego. Okay, det er bare alle de der militærbaser der. Åh, oh, og han har fået reddet sin mate, tror jeg. Dang it. Jeg skal også være det. Du helt derovre. Der er måske en her. Er du først? Der, der er to hold, der landet her. Har vi ham med for det. Okay. Jeg skal det på samme tid. Okay, hvordan er det okay? Det ligner lidt værre. Du. Kan vi så køre ned i Fortnite? Nu må man lægge dig tjekst. Så lad mig faktisk få noget lille. Er det det, du mangler? Nej, den har jeg ikke. Og jeg så finder noget grønt nemt jo. Nå oh, ja, det er rigtigt. Jeg vil lige komme herover med det lille af våben. Ja. Så kan jeg lige first ham med det, så kan jeg klare den. Tror jeg. Må jeg lige hurtigt låne det? Nå, men den mangler jeg også. Jamen ja, du har ikke knocket ham jo, det er med det der problem. Nå. Så er det lige hurtigt first ham, får du den igen. Jeg tror det tæller sig nemlig. Måske, I don't know. Gør den det? Ja, det gjorde det. Nice. Så må jeg give den. Nice, thank you. No problemer. Over på det blå? Ja, han løb ind i min late. Der er en mere. Ja, der var to af hold. Så kan du få ham med det lille røste lille level igen. Jeg ser, om jeg kan finde ham. Der var to løb på en af mig. Okay, så det er to levels. What the fuck? Ja, han er herinde under. Der er hold på alle sider af mig. Han rammer bare lidt bedre med sin shotgun. Masse der. Og et andet hold også! Hvad fanden er der tre hold derude? Du har fået meget i mellemtiden. Skal. Ja. Search ammo boxes at landmarks. What the fuck? Ja, det er nemt nok. Supply drops at different matches. Har du den? Den tager jeg... Tager det sidst på. Ammo crate. Der og en der. Okay, det er ikke samme match. Det er bare... I alt. Ja, yes, der ammo crate kalder de. Åbenbart. Jeg har mange navne. Hvor fanden kommer man ovenpå?
Der er bare 18. Fedt. Damage med legendary våben. Kunne du ikke have så P9'en? Jo, det kan jeg godt. Jeg lægger en blå SMG bag dig. Vend den frem før! Ja, jeg skal lige, jeg føler stammen lige. Ja. Vi får få lidt damage der. Det var ikke vend frem før. Jeg tror det er en bot også det her, men så det er easy damage. Ja, det var det. Nice. Jeg sagde, var det det hele, eller... Okay. Nej, jeg mangler 12 damage. Åh, man. Går vi igen, måske? Det kan godt være. Kan jeg lige ramme ham en gang, ja. Sådan. Nu er du godt nok ham. Og så... Hallo. Jeg sidder bare lige efter en armor crate. Oh shit, det er ikke en Bobby. Kommer. Jamen, de sidder stadig bare dobbelt sniper der. Kæft, de keder sig. What the fuck? Advarsel. Følgende klip er ikke for sarte sjæle. Den mest akavede fight nogensinde. Hvad fanden sker der? Den er ikke reloadet, den der. Ja, enig, jeg skal videre den her. Ja, sådan. Everything under control. Eller, nej, overhovedet ikke, men altså. Den landte på det, okay. Men ja, det var lidt akkurat, det ville jeg gerne rette. Er der nogen respawn vans inde? Nå, Steamy, den kan jeg ikke nå, kan jeg. Hold da kæft, nogle gamer. Fik du klaret den der anden der? Mange stadig en armor crate, tror jeg. Kæft, de, altså det er helt vildt, som de keder sig. Jeg ved ikke, jeg bliver sniped der. Det gør de. Oh. Klamsomhed. Men jeg kan bare ikke komme derop. Kom op, det... Nej, det er problemet. Og vent på ham, den også. Ja, det er det. Er han med? Nej. Let's go, champ. Du har 1 HP. Du har 1 HP, mate. Det er sådan også en vinde, ikke? Fordi jeg overlever med 1 HP. Ej, så bliver jeg. De bare sidder der på wanket. Wang? Det er jo det, de har. Ja. Han er nok ham der 3 gange nu. Det sagde den store IQ af Nufi. Eldans, eldans. Jeg har den ikke på. Åh, der kommer en også. Der kommer en. Der kommer en. Kæft, de er jo nede om dem der. What the fuck? De kan bare holde i bund, de to der. Nej, det var det ikke. Okay. Altså, der er kun to tilbage. Ja, det er det. Jeg troede, de var på hold. Det var det ikke. Kunne du... Chill out. For real. Ja, det var det. De var på os. Jeg tænkte også, hvorfor fanden spredte de alle sammen på mig. Jeg går lige og går og spreder de her hække. Det her, der har du fundet din fetish, så du ja. Skulle simpelthen tage dig et helt map, inden du gad og smadre hæk. Ja. Igen, what? Samme person ramte 100. Ja, han drikker igen. Hvad fanden? Han bruger med, hvor med ikke. Der er sådan lige frem, lige frem syd. Vi leger, okay. Hey, det er MGP det her, det er bare noget, vi leger med, ikke? Det er jo så fight, det var. Det er et træls tidspunkt at på, mate. Det... Og det andet hold også. Okay, hvor fanden er så mange hold? Jamen, det var det, jeg sagde, der kom der. Ja, okay, jeg tænkte bare, at det var ham, mand. Nok og... Men... Oh. Det er ikke sjovt, vel? Og det andet hold. Kan jeg få dit kort med? Hvor er du hen?
Og så bliver jeg så begivet, eller hvad? Nej, det er ikke mig. Jo, det er mig. Jeg klarer mig ikke. We got it, get it! Fuck! We got it! We chill out! Ah, det skal også være forskellige matches. Fuck! Ej, det er selvfølgelig også uheldigt. Han her nede, han er cracked. Okay. Der er ingen der masse til det her, mate. En nok her. Få en skud ind på ham. Ja. He's all yours, Snuffy. Han er skjold. Oj, han har nok gjort lige pludselig. Den der sniper der, vil jeg gerne have. Den ligger på ham den anden. Nå, sen. Nå ja, han havde en anden en, det er rigtigt. Det er rigtigt. Åh, oh, fuck. Nå, den det gør jeg over hende. Det vil du gerne. Det vil jeg faktisk gerne. Jeg er ingen mats. Det er bare ham, der er ikke noget vandet. Ja. Det er ham, der. Okay. Jeg der er to hold her. Jeg tror, de er bots alle sammen. Der er en nok, tager du først ham. Ja. Okay, jeg rammer ham der. Nice. Der er en lige mig også. Okay. Er det også en bot? Ja, det er alle sammen bots, det her. Ja, det er det. Derfor kan de selvfølgelig godt lige pludselig gå ondt. Vil du have en guldsniper, for jeg rammer ikke en skid. Det gør jeg heller ikke, men jeg har no scope så også. Der er en knocked. Åh, oj. Ja, jeg ved her. Ja, jeg kommer. Bare kravle ind. Skal de rakere her? Ja, tør jeg. Han er selvfølgelig den her vej rundt. Ja, der tror jeg for langt. Det, tror du det? Altså, du når ind, men den... Hvor meget tjekker den for lige nu? Det når jeg ikke. Nej. Fuck! Kom, tag det kort. Dang it! Jamen, den der, de fucker mig op, da den begyndte at skyde. Ja, jeg tænkte nemlig også, at det var for langt i forhold til dig. Jeg tror ikke, de må... Nej, men den anden vej, så jeg bare ville snipe de andre. Det ved ikke, om jeg selv kan komme ind, faktisk. Det er jeg stormen nu. Nej, det er det, jeg tror ikke, jeg kan komme ind. Ja, det er selvfølgelig heldigt. Det kan jeg da godt se. Hvor fanden skulle de også begynde at skyde? Jeg tror det er lige her den er. Den er lige her. Joink. Hvor ser den nu? Kan du ikke se den? Nå, der! Oh. Hvad fanden har du ikke set den? Den er kamufleret. Ja, simpelthen. Du. Det lyder lidt vildt. Hot territory. Ja, yeah, det er det. Han tror endnu være bedre. Nå, han ikke den der. Åh, oh, fuck. Okay, vent lige. Yep. Jeg giver ham lige ud. Okay, så fjerner jeg lidt næste en. Oh, what? Ja, jeg ser folk! Get out! Han er ramt. Ja, det er ikke en bot, han bygger mere end en Åh, oh, han skal bygge han har det. Eat it! Åh, okay. Oh, okay, jeg snipede på præcis samme tid. Åh. Oh. Jeg troede, det var mig, der fik gældet med mig. Det var mig, der fik gældet. Maniac. Absolut maniac. Hvorfor vil jeg snipe efter nogen anden? Han har ikke noget HP her mere. Du dør i stormen, han døde der. Der er ikke nogen, der er noget skjold. Han glitter igen, min... Hvorfor det sker hele tiden, at de bare hopper igennem mit gulv? Summit the highest mountain wearing the journey outfit.
Yeet. Okay, jeg beholder mit. What? Jeg fandt en Bandage Bazooka og en Rocket Launcher i samme kiste. What the heck? Jeg tror den der Bandage Bazooka, det var ligesom at finde... Oh, der er nogen, der lander her. Ja, ja. Han er lidt dårlig som det. Jeg har stadig håret for hende første skin, men jeg har fået tøjet til hende her. Det er sgu en bot. Hvem skulle have troet? Right, der kommer en mere bot ind, så jeg tænkte, det var en spiller, så jeg lod ham løbe. Jeg tænkte, han bare ville deroppe og besøge den her værstation også, måske, man. Mutant Gecko. Hvad siger du? Det er en dum vej, jeg går det her, ikke? Jo, ja, det ved jeg sgu ikke. Når jeg ikke har flere med til nu. Så er det nok. Nå, jeg har gjort det her. Nå, okay, du burde gerne komme, okay. Jeg skulle bare bygge to, jeg skulle bygge en rampe mere, faktisk. Ej, du er heldig. Fucker dit skin også. Hvad mener du? Ja, det gør det. Det er fordi, du får en anden hår. Du får sådan en hætte på og noget grønt hår, når det er du oprindelig med det her skin. Men vi har fået sådan en blanding af dem. Så vi har håret fra det første version, og så har vi tøjet fra det andet. Det ser faktisk meget godt ud. Det her spil mangler, det er flyver. Hvad er det? Flyver. Ja, en eller anden form for mobility kunne være meget rart. Jeg ved bare, at alle hater på flyverne. Jeg har prøvet dem aldrig, så... Jeg har ikke så meget mod dem. Det var træls, altså... Jo, lidt var det, men det er jo ikke... Der har været mange items, der er mere OP. Så. Hvor han der lige blevet rebootet? Har du dræbt ham? Jeg nåede at dræbe ham, og så blev han så rebootet, men det gik så ikke igennem. Forget dig. Jeg har to styks. Og så en lama. Du er overrasket, det der. Wow. Lad nu tage den der armor crate der. Men de... Men de har ikke taget den lama. Det er en bot. Ej, det må det være. Ellers er det bare herreblinden. Herreblinden. Kvinde... Dameblinden. Ja, dameblinden eller kvindeblinden. Hvor er der nogen den vej? Jeg ved ikke, om det er bot, det her. Åh, kaldet i hvert fald en. Jeg tror ikke, det var bot. Det er bare ham. Det tror jeg ikke er en bot. Nej, jeg går lige på disse inden. Så ser vi, hvad der sker, når jeg gør det. Så skete der det der. Du snippede en? Ja. Er en mere, han er ikke noget skjold. Han er ovenpå. Han er død. Nice. Der er den. Hans trap. Nice. Øj, der er skåret en her ind under broen. Hvad fanden laver han det her? Jamen, det er samlet på hans broen. Det er den store bukkebruse. Oh shit, han er angst på 110 ham der. Jeg tror, det er bots det her. Oh, det var det ikke. Han er god. Fuck. Okay. Fuck, jeg fik ikke shotgun. Ah, oh, fuck. Og det skuffet der. Ja. Der er en bot lige på den anden side af bakken syd. Bot som medkit, ikke? Det kunne godt ske. Jeg tror faktisk, der står et eller andet. Er vi sikker på, at det er en bot? Han bevæger sig meget. Der er et bål. Nej, det er ikke et bål. Det er ikke et bål. Dang it. Han ramte 110, han har over mig. Ja. De er begge to derovre nu. Jeg har hide. Min shotgun skader ingenting. En om 33. En han har nøjt ud til foran dem. Jeg har forladet herfra. Den anden han er heroppe af. Ja, han er hernede. Ram 110, han er ikke noget hovedet. Eat it. Årh, det der RPG, SMG, der er langsomt. Uiha. Ej, det var også fortjent, at vi lige slutte af på en sejr nu. Hoja!